ikke rigtigt. Okay, hvad skal vi sige til dem? Vi har Harald og Mads på der. Har de bare kørt fint eller hvad? Det er kun meget godt. Ja, ikke? Så hvad skal vi have til at få power på, eller eksplosion, eller? Ja, hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige til Mads? Det er vildt fedt, at det har ret. Nej, det kan man da ikke. Ja, godt. Mads! Event 57, mixed Yakasuko. Mere eksplosion på, ikke? Mere power på. Hør her, du satser du. Du kører hårdt på. Og giver den max hele tiden. Also Tanami Khan. Og hvor er dit flag? Undskyld. Nej, jeg har det. Ja, tak. Tak.